velkommen til den her video. Det er min første video. Og i dag, der skal vi simpelthen lave en cheesemenu. Det er sådan en gul en her. Jeg ved ikke lige, hvad den hedder, men det er min far, og det er min mor. Nej, jeg ved ikke, hvis der er aldrig smagt den. Lidt endnu er min hans mor og far. De dør lige om lidt. Så dypper vi den lige nu. Nu er det klart. Det er dig her. Er der noget, man skal huske, når man spiser den chili? Ja, man skal tygge den helt. Man skal tygge den. Fordi ellers skal det noget i maven. Siger vi skål? Ja. Og vi har ikke mælk, så... Ja. Okay. Skål! Skål. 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 3, 2, 1, nu. Ui. Den er simpelthen stærk i samme øjeblik. Den kom ind i munden. Jeg tager det, du smælk. Jeg står tårer ud i mine øjne nu. Hvorfor tager du ikke et glas mælk, mor? Jeg kan godt klare det uden. Lærer. Øj. Hold da fast. Godt, vi tog en røde. Den er god, hva'? Ja, og stærk. Okay, jeg tænker, at vi lige kan tage en navnepræsentation. Ej, det holder slet ikke op med at brænde ind i munden. Okay, vi tager en navnepræsentation. Jeg hedder Astrid. Det er min far, og det er min mor. Okay. Slet videoen, eller... Hvad hedder du? Du hedder Grit. Og hvad hedder du? Jeg hedder Alfred. Og her Flemming. Og så laver vi en hurtig en. Stop den. Grit. Alfred. Flemming. Nu skal det her måde mælk. Og så lige igen, far. Flemming. Nu giver jeg træk. Alfred. Alfred. Og jeg laver slet. Mor, Grit. Grit. Lige mælken herovre. Mor, du skal lige sige Grit. Grit. Grit.